Daycare er udviklet i samarbejde med pædagoger for at give overblik og mere kvalitetstid i hverdagen. Her er Peter og hans far på vej ind i børnehaven. Indenfor i børnehaven tjekker de Peter ind via Daycare. De trykker et par gange på skærmen. Nu kan de se på skærmen, at han er kommet, hvornår han går hjem, og at det er mormor, der kommer og henter ham i dag. De kan også se, at Karl og Sebastian allerede er kommet. På gangen møder de pædagogen Lars, og mens Peter løber ind til sine legekammerater, har Peters far og Lars tid til at snakke lidt sammen. Pædagogen skal ikke huske på praktiske oplysninger om Peter, så de får snakket om forældremødet i aftes og lidt om Peters vinterferie. Hjemme hos familien Jensen er Sofie blevet syg og må blive hjemme i dag, så hendes far melder hende syg via sin telefon. Henne i børnehaven sidder Sofies gruppe og læser i hyggekrogen. De kommer til at snakke om, hvorfor Sofie ikke er kommet endnu. Pædagogen kigger på sin mobiltelefon, hvor hun via Daycare kan se, at Sofie er meldt syg i dag. Så med det på plads kan de lige nå et kapitel mere, før de skal på tur. På kontoret sidder lederen og arbejder. Der er nok at se til, og vinterferien nærmer sig. Derfor opretter hun i Daycare en plan for vinterferien. Det er hurtigt klaret, og med få klik ved alle forældre, at nu skal der tastes ferie ind. Daycare sender efterfølgende også en automatisk reminder til de forældre, der har glemt at indtaste. Ferieplanlægning foregår rent digitalt. Det er nemt og hurtigt for forældre at logge sig på Daycare og krydse ferien af. Børnehavelederen kan nemt se, hvor mange medarbejdere der er brug for under ferien. Ferieplanen er derefter tilgængelig i Daycare som rapporter og print. I børnehavens køkken står Mathilde, som har ansvaret for frokosten i dag. Hun har brug for at vide, hvor mange børn og pædagoger, der er til stede, så hun tjekker lige på skærmen. Efter få tryk kan hun se det samlede antal og begynde at tilberede frokosten. På Daycares pauseskærm vises de fotos, som løbende tages fra institutionens smartphones eller tablets. I dag skal pædagogen Lise have en gruppe af børn med ud, og via Daycare kan hun lynhurtigt få et overblik over, hvilke børn der er til stede. Lise tager fotos af Peters gruppe med sin mobiltelefon, imens de leger på vandbanen. Og straks efter kan hun med få tryk uploade de bedste skud til Daycare-fotomappen, der automatisk opdateres. Det synes børnene altid er sjovt, så når de kommer ind igen, skynder de sig hen til skærmen for at se billederne af sig selv. Dagen flyver afsted, og Peters mormor kommer allerede for at hente ham. Nu skal han tjekkes ud af børnehaven, så pædagogerne kan se, at han er blevet hentet. Det klarer mormor på 0,5, og så drager de hjem af. Samme aften sidder Peters familie hjemme i sofaen og hygger. De logger på Daycare på deres iPad, og lynhurtigt finder Peter dagens billeder fra børnehaven. På den måde er det let at fortælle om de ting, han har oplevet i dagens løb, og Peters forældre synes, at det er dejligt at kunne følge med på den måde. Med Daycare får du et automatisk system, der altid ved, hvem der er til stede, hvem der har fri og hvem der er syg. Kort sagt holder Daycare styr på hele jeres hverdag. Daycare er tilgængelig alle steder. Vi er på din iPhone, iPad, PC, touchskærme, Android, Windows Phone, ja stort set på alle digitale platforme.
Daycare er også integreret i kommunens øvrige fagsystemer, såsom KMD, IST, DPR, CPR-registret og mange flere. Daycare, din digitale samarbejdspartner, gør hverdagen lettere for dig.